So tell me when you run, I wanna run with you. Tell me where you hide, I wanna come to you. Tell me where you go, I wanna go there too. Even if you fall, I will go down with you. I will be the one who... Hej alle sammen, så i dag vil jeg lave min første videoblog med 2 outfits, som jeg har valgt ud til jer. Så jeg håber, I kan lide dem. Let's get to it. I think it's that way. Så det første outfit, jeg vil vise jer i dag, er et som det er meget afslappende, men stadig detaljeret på grund af den bluse, jeg har på, som er fra Pieces, og du kan bruge den både til hverdag, men også til festbrun eller fin. Cardiganen er fra Samsø, og gemasjerne fra H&M. Helt vild med det her outfit, fordi det er så meget mig. Comes to rescue you, tell me where you go, 'cause I wanna be there too. I hid my secrets in a hurt box. I did exactly what you said, and now I'm feeling so... Okay, så outfit nummer 2 er nok mere til festlige lejligheder, som for eksempel fødselsdag og barnedåb og påskefrokost, og der er nu snart påske. Og jeg synes, det passer super godt til påsken. Fordi det er ikke sådan en... det er jo ikke en for kort kjole, det er jo ikke en sommerkjole, men den er alligevel sådan lidt frisk og forårsagtig. Og så jakken til, det er vel klassisk look. Så det kan bruges til stort set alt. Stiletterne er jeg helt vild med til det her. Og så har jeg jo min sorte taske til, som er meget enkel, og som jeg er med mig overalt stort set, så den skulle bare med. Det er bare et must. Den ser også meget godt ud til, den passer godt til. Okay, så jeg håber, I kunne lide mine outfits, og håber, I kunne bruge det til noget, og blive inspireret af det. Og hvis I kunne lide dem, så skriv down below. Og lad mig vide, hvad for en af de outfits, I bedst kunne lide. Og husk at subscribe. Og så tjek min blog. Make a wish, girl.